Hej YouTube, og her er vi med det her spil i episode 2. Igen, jeg kan stadigvæk ikke huske, hvordan man udtaler det. Sorry. Og det er stadigvæk en engelsk bane. Hvad skal det lige være? What? Ej. Ej, jeg aner virkelig ikke, hvad det skal være. Der er allerede en, der har fundet ud af det. What? Der er en, der hedder Potato. Nej. Ej, jeg har den allerede. Ej. Mand. Hello. What? What? TV? Hvad skal det være? Hvis jeg finder ud af, at den var mega lidt, så bliver jeg skuffet. Cable. Seriøst. Ej, hvad? Hvad er det? Jeg taber 3, 2, 1. Jeg tabte. Høj. Okay, vent lige 2 sekunder. Så er jeg igen YouTube, og ja. Lad os begynde. Runde 1. Og det er du også et easy en, så lad os håbe den er easy. Ej. Nej. RIP. Der er en gang en, der har regnet ud. Ja, okay, nu er der en. Nu er det 2. Hvad er det? Hvad er det? Det er kartoffel. Det er kartoffel.
What, var det mig? Hvad? Wow. Den viste ikke engang, det var mig. Jeg glæder mig til, det var mig. Nu vil jeg også lige se mig fejle. Ej, hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Shit, der var... Alle har jo så set bare fået den. Hvor er den? Jeg er bare en eneste, der nærmest ikke har fået børn. Tak. Jeg tager en hand så. Det var godt. Lad det være noget godt, please. Og det kan være i nogle af mine videoer, hvor der er jeg lægger kamera til. Så I lige kan se mig. Ja. Klok. Hvad er det? Er det? Hej. Hvor der er allerede en, der regner den ud. Det er da ikke et kompas. Hvad er det? Hvad? Vist. Hvad? Nej. Ej. Hvad er det? Hop. Må det være mig? What? Ej, hvad er det? Hvordan kan de finde ud af, hvad det er? Holy shit. Og jeg vil lige sige, det er så med, at mine videoer kommer nok kun til at vare 10 minutter højst, på grund af at det program jeg har, det kan kun optages med 10 minutter, på grund af at jeg ikke må købe det endnu. Så hvis I har et program, som jeg kan downloade, så kan I bare skrive det nede. Så kan I bare skrive det i chatten. Og så kan jeg prøve at downloade det. Okay? Og ja. Så kan jeg snart stoppe, på det der snart gået 10 minutter. Så jeg kan lige så godt stoppe nu. Der er kun nogle få sekunder tilbage. Så vi ses YouTube. Hej.